fødselsdag har. Vi kommer med gaver, og du bliver tilfreds. For det er ikke hver dag, at du fylder 50. Godmorgen, onkel Anders. Godmorgen, min sødpige. Og så lykke med det gamle menneske. De skal vel have huset fuldt af fremmede i aften. Der kommer som kun onkel Anders. Du skal ikke med. Fy, Per. Det var ikke pænt. Du sagde selv forleden, jeg vil i hvert fald ikke have fru Sejersen med. Er det rigtig sandt? Hvornår skal vi rejse? Snart. Er der nogen hjemme hos jer på den tid af dagen? Ja. Det er godt. Farvel, børn. Farvel, unger. Farvel. Du er en stor dreng, ikke? Du ved godt, hvad en avis er. Ja, den bruger man til at tælle op med. Nå. Mando, vil du ikke løbe på ski? Nej. Det bryder jeg mig ikke meget om. Men du sagde i hvert fald, at far ikke havde opfundet den dybe tallerken. Jeg skal stikke ham en. Nej, tak.